En af de vigtigste opgaver på DTU Fødevareinstituttet er at levere forskningsbaseret rådgivning. Det gør vi til Miljø- og Fødevaremyndighederne i Danmark og internationalt. Og en af de største forskningsbaserede rådgivningsopgaver, som DTU Fødevareinstituttet laver, er risikovurderinger. Der går vi ind og vurderer, om der er kemiske stoffer eller bakterier i vores mad, som kan være skadelige, for at vi kan få sund og sikker mad hver dag. En risikovurdering baserer sig på, hvad spiser danskerne, hvad er der i af kemiske stoffer, og hvilke effekter har det i mennesker. Et centralt grundlag for at kunne lave risikovurderinger er masser af viden. Viden om fødevarer, viden om, hvordan danskerne spiser, og viden om fødevaresikkerheden. DTU Fødevareinstituttet står blandt andet bag de nationale kostundersøgelser. Der får vi data på danskernes kostvaner, på hvor overvægtige vi er, og hvilken fysisk aktivitet vi udfører. Desuden har vi en central database, der kaldes Fødevaredata, hvor man kan finde næringsstofanalyser for over 1000 danske fødevarer. Hvert år registrerer og analyserer instituttet forekomsten af fødevarebårne sygdomme, f.eks. salmonella. Desuden indgår vi i Danmark-programmet, hvor vi kigger på forbruget af antibiotika i Danmark i mennesker og i dyr, og på forekomsten af antibiotikaresistens. Og instituttet udvikler store såkaldte QSAR-computermodeller for at forudsige kemiske stoffers sundhedsskadelige effekter. DTU Fødevareinstituttet er en del af det nationale fødevareberedskab. Det vil sige, hvis vi mistænker, at der er et akut opstået problem med vores fødevarer, så træder det her i kraft. For eksempel så kan det være folk, der har spist på den samme restaurant, der er blevet syge, eller man har mistanke om, at der er for mange kemiske stoffer, som kunne være skadelige for mennesker i nogle af vores fødevarer. Der er stor international anerkendelse af instituttets arbejde. Blandt andet er instituttet referencelaboratorium for 3 kemiske områder for EU, og inden for antibiotikaresistens er vi både EU-referencelaboratorium og samarbejdscenter med WHO og FAO. Samlet set er DTU Fødevareinstituttets forskningsbaserede rådgivning med til at give en masse ny viden. Den viden kan myndighederne i Danmark, EU og internationalt bruge til at lave nye regler og love inden for miljø- og fødevareområdet. Så alt i alt er den forskningsbaserede rådgivning med til at fremme sundhed og forebygge sygdom. Det kan vi som forbrugere være rigtig glade for. Men selvfølgelig er det også godt for de danske myndigheder og for alle fødevareproducenterne, som kan holde det høje fødevaresikkerhedsniveau.